En gang for længe siden levede vi i paradiset. Vores forfædre ødelagde luften, så solens stråler ikke kunne dryppe fra himlen. Kulden bredte sig. Vores forfædre flygtede ned i den beskyttende jord. Til sidst nåede de vulkanlandet, hvor vi nu har levet i mange, mange generationer. Hej, Fjolle. Hej, Fjolle. Du graver, ikke? Nej. Hvad er det for en? Er det noget af forfædrenes? Det er godt for ørerne. Og for drømmene. Drømme. Ja, det er et svært ord. Men omstrejferne må fanges for enhver pris. De er farlige. Det ved man da godt. Hvis de slipper forbi os og vækker slangen, er det kaputt. Slut. Lad os alle sammen. Ja vel, minister og præsident. Ja, det er helt klart og tydeligt. Og det er fordi, så kommer de jo op i et paraply. Paradiset. Rotterne. En race, der kunne klare sig under alle forhold, som udviklede sig og blev stærkere og stærkere. En af vores fanget dernede. Hvem er det? Lille barn. De vil tage mine drømme. Vi må gøre noget. Du har drukket svampesprut igen. Åh, det er venlige graveri, du. Rotterne tager du en efter en. Så nærmer. Så er det ikke engang løgn. Kan man få lov at smage? Mums filibaba. Er du stum? Stumme rimer på dumme. Au! Og kom så hen og se den. Det her er Nana. Hun har en hund, men drømmer kun om at danse ballet. Det her er Connie. Hun danser ballet, men drømmer kun om at få en hund. Hvorfor tager du ikke på kammeraterne med hjem, i stedet for at gå her og hænge? Der er ingen, der vil lege med hende frivilligt. Men alt er ikke lutter lagkage. Men hvorfor findes I det? Det nye er først og fremmest, at alle skal have venner og veninder. Der er ikke mere nogen, der bliver holdt udenfor. Sådan som det gjorde før i tiden. Nej, hvor er det sødt af dig. Tror du ikke, vi kan nå en drink, inden vi spiser? Jo. Det ser ikke for godt ud. Nej. Gør operationsstuen klar til i eftermiddag. Er der ikke noget med, at du også engang har danset? Jo, det er heldigvis før i tiden. Det er ikke underligt, at nogen engang har synes, at Connie var død kedelig. Det er nok bare sladder. Det er svært at sige, hvad det er. Det lugter lidt konfirmationsagtigt. Hvor var du god i den ballet? Jeg troede ellers noget var røvsygt. Er det her, der har været bryllup? Ja, det er det. Så må jeg lige bede dig om at kvittere. Hvad ved jeg, skal I ikke betale? Det passer jo ikke. Det var dig, der synes, den fyldte for meget sofakrogen. Det er da klart, at dit elektriske tog absolut skal stå der. Hvem var det, der forestillede? Ja, det var i hvert fald ikke mig. Du bliver glad, du bliver rigtig glad.
når Jesus i hjertet tager bog. Så giv hinanden hånd og pant dig på. Jeg tror godt, du kender mine følelser over for dig. Er du forvirret? Så skynd dig ind og se Negerkys og Labralarver. Fortæl os lidt om Emma. De spørger, hvilken slags pige Emma er. Så sikker på, at der kommer en prins, der tager mig med til et land langt, langt borte. Hvad er det, du har brugt mig i? Rigtig ud efter dig, hva'? Du siger ikke et ord til nogen om det her. Svær. Champagne. Prøv. Skål. Skål, Malte.